Velkommen til min YouTube. Mit navn er det. I går stående her har vi IC3-toget 5074. Med røde dør. 54-74. Og røde dør. Og 52-74. Husk at smide den video et dobbelt like. Og mit navn var Daniel Higgers Tognal. Du er velkommen til at abonnere, subscribe og tryk på klokken, så du altid får en besked, da jeg udgiver en ny video. Og du er velkommen til at subscribe og abonnere. Mit navn er Daniel Higgers Tognal.